Hvad hvis vi kan samle på det der? Holy shit! What? Okay, farvel. Jeg er død. Halløj, og velkommen til. I dag, der spiller vi Close Encounters. Og det var faktisk rigtig sjovt. Det plejede at være ret nederen game mode med shotguns og jetpacks. Nu er det faktisk kun shotguns. Der er ikke jetpacks med. Så det er meget close fights, du bliver ikke third party, eller du bliver third party, fordi Spider-Man, de er det åbenbart også fandme ud af. Så du bliver third party, men du kan ikke læse på afstand, når du sidder med en MK7 rifle, eller holder i bund med en SMG. Det er shotgun fight, det hele. Og så kommer der så i stedet for, så jeg tror, at det de prøvede at undgå, det er fordi, der, som det var før, der var det, at man, der var jetpacks, så dem, der havde en skybase, de vandt. Så sad de op med nades og sådan ting. Nu kommer der en sky zone også, sådan i løbet af gamet, sådan at man ikke kan komme over et vist antal builds. Jeg tror, det er sådan, jeg ved ikke, om det er 10 builds eller sådan noget. Sådan at der er ikke nogen, der kommer til at sidde skybase, for dem kan man ikke spille med en shotgun på sådan noget sådan nemt. Så skal man ud i zonen til dem, eller være heldig at ramme med en klinge eller et eller andet. Det er faktisk meget grineren game mode. Spiller det med sejleren i duo, selvom det er i squads, men der er ikke skillbase matchmaking på, så det var ikke umuligt alligevel. Og så lollede vi lidt med et skill blandt andet, som ja, det var meget spændende. Ja, lad os bare komme i gang. Fordi jeg har en krone, kan man få Crown Victory til det her. Men det er squats. Ja, det er lige ligegyldigt. Hvis der er en big pump. Before de bare har valgt at kun sige i shotgun slag spiller nu. Og du har en lever action, nævner mig. Okay, så er det nok ikke sådan. Super. Ja, men en tag. Bare der er en drum shotgun her. Bare der er en pump. Der er en big tag også. Nej, der er en baby. Det. Ej, det er helt dejligt at spille med en pump. Det kan jeg så godt lide. Jeg synes ikke, man plejede at synes, at teksten gør særlig meget damage, men det gør den. Jeg gør den i forhold til det lort, der er nu, ja. Yep. Mats har jeg så bare ikke så meget af. Jeg kan høre ham. Ja. Ender big pump. Har jeg også. Delay. Nice. Jeg kan også se, jeg skal ikke have to. Ja, det fungerer ikke. Men hvor er den der... Okay, man kan godt se stormen. Okay. Over en. Den der... Er sådan den der sky storm der. Og jeg kan høre en. Men der var en. Ja. Oppe. Jeg har ikke så mange mats. Jeg har ét build faktisk. Jeg kan ikke se, at det er nok i min skærm lige nu. Jeg bliver ramt. Jeg bliver ramt af en anden, tror jeg. Hvor er det så mørkt? Er det lyd? Storm. What? Ja. Det er ikke bedt der. Frag ham her. Ja, jeg healer lige. Jeg kan ikke se noget. Nej. Og der er to superskillede mains henne. Jeg prøver lidt mørkt. Okay, det er forvirrende det her. Det er fordi det er så mørkt, det hjælper ikke på det. Nej. Nej, det er faktisk virkelig forfærdeligt. Det er nogle mørkt sådan noget. Okay. What? Ej, det er lidt. Ja, det er ikke optimalt. Der løber en her. Ja. Det er en... Er der en her i stedet? Nej, det tror jeg ikke. Han er i hvert fald ikke en ben. Nej, men der er ikke jeg sige... game over. Det er du god til den her, kan jeg godt mærke. Det er... Yep. Jeg prøver altid at skrive for på en anden shotgun, det skal jeg lade være med. Stoppet med at gribe fat, det er så fedt. Jeg blev snipet af en derovre, fordi han har en hip. Okay, det... What the fuck? Skal han også skal reboot? Jamen, de bugger helt vildt, det er så sket for mig. Ja, det er fedt. Jeg fik også... Hvis jeg kunne gribe den, så havde jeg fået en spejl. Nej! Nej, det er næsten grief, det der. Ej, vent. Hvor er de henne? Jeg ved ikke. Jeg ved mig. Jeg fik ikke Spider-Manen. Hvor er de henne? Jeg ved ikke. De er væk. Ej, det er grief, det der, Cylon. What? Cylon, det er det største grief, jeg har set. Nå, de er deroppe. Se, prøv at kigge op. De er oppe op vest, deroppe. What the fuck? Jeg har ikke noget våben. Cylon, det er grief. Cylon! Jeg havde dem! Cylon, jeg vil jagte en. Cylon! Det er det største team grief, jeg nogensinde har set det der. Og nu danser han på mig, fordi... Cylon! Jamen altså! Ej! Det ved jeg ikke. Wait, what the fuck? What? Ja. Det fatter jeg ingenting af, det her. Er det en bug, man... Ligesom... Dækkene igen? Det tror jeg... Ja! Okay. Så de har fikset... Ja, lad os lige gøre det. Så de har fikset, at man ikke kan... fjerne The Rock-statuen mere. Man kan åbenbart godt...
så... Helt det bokker også bare helvede til. Yep. What? Ja, okay, super. No bro. Ej, det sker ingen skid. Jeg tror, kan... Ej, der er det der gasskilt der, som de lavede med før. Det er selvfølgelig rigtigt. Jeg tror, det skal være ting, man kan smadre. Så... Hvad var det for dag? What? Det fløj! Hvor er det henne? Jeg kan ikke se det! Åh, nordøst. Nordøst. Her, kom med. Wait, what? Wait, what? What? Det fløj. Lige jeg... her over et eller andet sted. Jeg kan ikke se det. Det kan også godt være, at det bare fløj til månen. Hvis vi står her, kan du stå altså, herude? Kan... Altså, prøv at kaste den lige ned på. Oh. Hvad vil du med? Op. Og der, okay. Hvad hvis vi kan kaste ned på det der? Holy shit! What? Okay, farvel. Jeg er død. Ej. Ej. Men hvis der forløb... Jeg røg ud. Yep. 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 Men jeg rammer noget vand. Kæft, det er smart det her. Ved du hvad? Det kommer det. Okay. Yep. Se, det kan man da kalde noget af en rotation, det her. Det var bare en forkert vej, jeg røg. Prøv at se mig på mappet. Yep. ja. Okay, så lærte vi det. De er farlige. Farlige er farlige. Det er en god rotation. Ja, ja, ja. Hvis man har en ret dårlig zone, så... Så kender vi et trick. Du fik ikke kæld på mig. Hvordan? Det er for, fordi du tog mit Spider-Man sidst. Ja, nu er det ud for dig. Nej, det er nej. Det er ligesom, om det er lidt langt. Jeg blev ret meget sendt den anden vej. Træls, hvis vi sendte samme vej, altså hvor? Nå, men jeg skal bare i hovedet på nogen, så kan jeg mærke. Wait, dæk! Kom! Så var brug. Hov, oh, fuck dig! Okay, yep. Ja, men det var fordi jeg lige havde dig med. Okay, så det skal man... Ja, det skal man passe på med. Det er farligt, det havde vi lært. Er der en af fucken? Der er en over dig. Yep, kan jeg komme? Nu har jeg kommet dø. Det kunne jeg ikke. Altså, han har en fucking drum shotgun. Hvorfor har han det? Ja. Det går det godt at lande et sted som det der logjam, fordi der er altså både... der er både mats og der er... Og der er loot. Big tank. Okay. Nice, nice. Ja. Yeah. Jeg har fundet tre lille shotguns, det er alle sammen combat, så det er fedt. Får jeg også guldkom? Altså, hvad fuck? Jeg har kun fundet grønne shotguns i kiste. Jamen, altså, hvad fuck? Hvad fuck sker der? Åh ja, fuck, det er en random idé. Wait. Ned. Ja, tiltet der må være nogen. Jeg er også pæmmer ud i forhånden. Ja, der skal vi. Der skal vi ud. Åh, han rækker ud om der. Hør den. Ja. Yeah. Ja, jeg kommer til launch. Det skal jeg lade være med. Jeg glemmer hele tiden den dumme zone. Jeg skal lige ind og finde en big shit eller noget. Ja, yeah, god idé. Meget tjekker den for. Oh. Og jeg er ude i zonen her. Fuck. Eller op i zonen her, undskyld. Jeg går op imod helt hold, jeg ved ikke. Yeah. Nice. Der gik peak her. Oh, cracked en. Cracked en mere. Jeg gør så meget damage plut. Nice. 31. Jeg ramte 250. Holy shit. Ja. Nå, fuck, der tog mig. Ja, så kommer de to og cleanupper. Ah, man, det er fedt. Noget lige for sikkert, så går jeg væk. Jeg vil have den der healing også. Jamen, det er jo dygtigt, du kan third party. Han griner ned på mig, den bitch. Okay, det er... Ja, det er... Holy shit. Det er et lortspil, der. Ej, det er lidt voldsomt. Han er low. Han må ikke blive... Ja, han gik ud i zonen. Det er smart, mate. Altså, to be honest, vi har gældt det 20 gange også. Så, ved du hvad? Det er den klods, du lige den her. Det kan jeg godt lide. Åh. Oh. Han skal bare snittes. Sådan. Kæft, det er skuffet. Hahaha.
Ej, det er skuffet. Jeg kan også lige skifte skin. Ned med Anker. Det er rigtigt. Jeg kan lige... Jeg kan lige... Ej, hvor er den grimme style egentlig. Hvad siger du om Eagle Fan Karate? Hvad? Sådan med mig er bare blå lige nu, men altså. Der var dig, der var dig. Jamen, det var kæmpe råd. Ja, jamen, det er også det. Eagle Fan Karate. Ja. Er det nok? Han er spejlet. Dropper med en big tag, hvis det er. Den røg langt væk. Det var mig. Jeg har big tag. Så kan jeg godt på min dæk. Ja, jeg henter ikke lige det skilt, det. 24, crack. Nice. Decent nummer. Nej. Nej, han havde én. Hvad fuck sker der? Oh my god, jeg har så mange mats. Nice. Hvor er du? Kom her. Ja. Sådan. Jeg har også en pump nu. Stack gamer. Oh. Jeg skal check. Så der. Op i 200. Stadig. Ja. Det er 200. Nej, jeg er blevet nødt. Greg har ham her. Jeg kunne få hans væg, det kunne også være fedt. Åh, oh, du sidste. Nice. Nice. Det der game der, det var noget nemmere end det andet. Det var det, men og så alligevel ikke, altså, vi nakkede 5 eller sådan noget, der var ikke nogen, der havde et build, altså, fuck. Oh. Der var en, der havde mest på den der server, og det var ham, vi dropte nærmest. Yep. Man kan faktisk bedre lide den her version af det der close encounter. Jeg blev lidt irriteret over det i starten, at de havde lavet det om, men det... Det er sjovere, end folk bare flyver rundt med BX-packs hele tiden. Ja, præcis. Så det skybase er helt over for... Ja, så dem, der sidder deroppe med C4, der vinder. Eller hvad fanden der ellers var dengang. Men jeg synes, den der... Det eneste kritik, der lige er, det jeg synes, den... Altså, jo, ud over Spider-Man, det synes jeg stadig ikke, det burde være der. Men... Den der skybox der, den skal lige lidt højere op mod den godt. Åh. Oh. Hvad skal... Yeah. Der er altså en, der skal misse. Sådan er det. Det er reglen. Det gør bare ikke meget dårligt, så kan jeg. Ej, det var mig, der lige fik. Der er børn. Ish. Der. 60. Nok. Ja, så jeg stod på en sund. Sådan. Sidder fint her. Cracker. Jeg fløj nu. Vind. Pege op her. Ja, det er low. Nice. Der er der gang i den lige pludselig. Hej! Nakket en. Han har fået den væk. Crack. Crack en. Ja, det er bedre. Nej, jeg er good. Jeg kommer over dig. Jeg kommer over tilbage. Nå. Jeg kommer tilbage. Det er en crack derovre. En biskin, han har nok. Nå. Sejleren! Hvad? Jamen, de gider ikke sætte sig fast, de dumme Spider-Man jo! For helvede. Der er ikke nogen på mig, der går, du kan komme ned og frisse. Der er lidt mange her. Jeg kan lige... Ja, jeg vil også gerne zoome. Ja, det gør jeg med også lige. Åh, oh, jeg blev ramt. Så der er et lorn, der. Det er træls. Åh, oh, ja, for tanken af. Fordi jeg blev snart... Jamen, jeg er død, og jeg blev fightet. Okay. Jeg er ikke død, men altså, jeg blev fightet. Nok ved en, der står og sniper dig. Yes. You good? Ja. Altså, stop. What? Hvordan pæk? What? Han står helt herovre? Ja, så jeg vikker med rams. Men den er virkelig voldsom. Ja. Ja, jeg vil gerne dræbe ham, tænkende. Snipe. What? Hvad det? Jeg gav ham 114 derfra. Okay. Man skal have en heavy shotgun med. Det. Han har en guldpump. Jo, tak. No. Knocket. Nice. Nej, så fik han smelt mig. One pump ham der. Ah, men altså, det må være fedt. Go. Sejlern, det er lidt uheldigt, at du rammer ind i den. Kønne. Ja, det, jeg prøver at tage ham, to be honest. Og så ramte du lige ind i den. Uheldigt. Cracket. Er du ham?
Det var ikke ham. Han er nok. Grenades. Nok. Hold så mig push med 30 HP. Det er meget god impuls. Jamen jeg... Du er sgu ikke min skyld, du op til ham. Det er da ikke min skyld. Han har en big pump, fordi... Han er på gående. Han er meget liv. Åh, oh, ja, han er en gående. Der kommer en Spider-Man. Så er det back, go. Alt under kontrol. Jeg tror aldrig, det har været mere under kontrol, faktisk. Nej, aldrig. Kommer det at springe i luften, jamen? For den er lige under tanken. Det kommer ikke, kommer af. Åh, oh, nej. Nej, men vi skal ikke den der vej, jo. Åh, oh, men vil du... Kan man ikke tage en bil, der kører ind i? Nej, det tror jeg ikke. Prøv lige at komme herover, så kan jeg stikke ind i centrum. Okay, den sagde farvel. Den er den er helt oppe syd, oppe i luften. Helt oppe, ude i zonen. Åh, oh, okay, så er det meget godt, vi kom på den. Den er væk. Det er nok meget godt, vi kom på den, så. Hvad kan man... Åbenlæs, kan man... Ja. Yeah. Oh, den bevæger sig sgu lidt. Den den larp. Ah fuck. Kom, man skal den ovenpå. Kom ovenpå. Ja, vi skal ovenpå den. Kom. Nej. Jeg tror ikke den flyver så meget den her. Ja. Okay. Men der er folk nærmere. Ja, der. Og der var en person. Okay. Ole, jeg sender mig. Kom nu. Jeg sender mig. 140. Jeg er død. En død. Oh my god. Alt under kontrol, som... Jeg kan ikke noget af det, sådan der. Ja, den kan mig... Oh my god, hvor har jeg savnet den følelse. Og lige for så... Oh, hey, ja, men lige for så blev det med at bruge taggen. Nej, det gør jeg ikke mere. Nej, den er rar her. Og så lige den her til afstand. De sidder bare hernede. Oh, hvor er det dejligt egentlig. Jeg har fundet soloen. Ham nakker jeg lige. Han er cracked. Han er min. Det er den ikke. Pick it up. Ej, au, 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 au. Nok. Det er ikke solo, tror jeg. Nej, det var det ikke. Men han er sådan en bokser-type. Ah, han ramte om 100. Crack. Jeg kan ikke. Ja, ikke han gør sådan der. Åh, oh, kan jeg snipe ham? Oh. Han er meget solo. Jeg kan have 4 til. Ja, det var godt. Jeg var distraction. Han er... ja. Okay, det er sådan, det går lidt bedre, når vi lige kommer i gang. Kan jeg godt med? Ja. Og vi ikke dør ved et skilt. Han har 1 HP. Anakin Faker. Nå, den, jeg har den ikke på mig. Den lå lige over... Hvor er der en big pump, eller hvad? Kan vi lige tage på vejen? Yep. Nej. Oh, er der en? Ja, der er en. 150. Sikkert. Han er nu. Jeg er ikke klar, Mads. Crack ham der. Jeg er ikke klar. Han er nemlig så væk. Ja. Yeah. Så det var meget godt, det ikke, hvor meget jeg fik den der. Ja. 90 nu. Godt chop ham. Oh. Det var ikke kønt. Han falder. Oh, han er meget low. Han falder igen. Han er nok. Ja. Der kommer en hej. Third party, det er noget af third party, det der, det er fedt. Nå, ja, nice. Ej, det er voldsomt. Ja, jeg sætter først. Det var ikke... Nej, det er ligesom... Nej. Oh. Nice, åbne. Er det min? Det er ikke min. Har den. Åbner. Åbner. Ja, jeg er åbne. Han har væggen. Kom ud. En bil herovre. Også en, der er løbet. Det er sikkert ham fra før. Er en duo en solo? Ja, der er to på mig. Jeg gør mig.
Hans venstre er stadig bilen endnu. Åh, oh, ja, jeg blev lige smadret her. Død, død i bilen. Nice. Fire fra hvid. Ja. Oh, du rammer godt, det er sådan. Jeg har på hold med ham. Super. Jamen, jeg er her bare. Det er også godt nok. 100 bom. Oh, hvorhenne? Herop. Nej, jeg vil lige være sikker på. Okay, jeg græmte alligevel. Det var mig. Er de svære kontroller i luften? Det... Yep.